Mit navn det er Jonas, og jeg har været ved System TM i 3 år. Og det sidste års tid der har jeg været i voksenlærer som kleinsmed. Jeg hedder Andreas, jeg er lærer som kleinsmed. Jeg har været her i cirka 2 år. Jamen, som lærling i smedafdelingen, der får man lov at stå for projekterne selv. Man får udleveret en opgave, og så starter man på bunden af med at få lavet gevind og få svejset tingene op og få sendt det videre til overfladebehandling. Jeg får lov til at prøve noget, der bliver sværere og sværere hen ad vejen, jo bedre man bliver. Så det ikke er det samme, man står med hele tiden. Jeg synes, det er rigtig godt. Ja, vi kører meget med os. Selv individuelle opgaver, men vi hjælper også hinanden, hvis nu Jonas har brug for hjælp til at vi sætter noget op, så hjælper vi hinanden med f.eks. krydsmål, sætte noget op. Kan man altid kalde hen til Jonas og sige, hey, kom lige og hjælp. Ja, vi bor over for hinanden og hjælper med at gøre tingene klar. Ja. Jamen, jeg synes, der er nogle gode udfordringer, og man er god til at få nogle opgaver på det niveau, man er på. Altså, det er ikke sådan, at man får noget, der er overdrevet svært. Altså, og igen, så kan man hjælpe hinanden. Ja, og man får også noget, der ikke er det samme hele tiden, så man får altid en ny opgave. Så man står ikke med 200 anden præcis samme ting, man får noget nyt igennem hele tiden, så lærer man mere af det. Netop, at det ikke er det samme, man står med. Man får lov til at udvikle sig med de flere forskellige ting. Ja, man får lov at prøve en masse forskellige. Ja. Altså, man bliver udfordret, og altså, jeg synes, man kan noget, når man ligesom er færdig.